Jamen, så står vi her. Og det hænger lidt sammen med, at vi kan ikke rigtig finde ud af andet, end at stå lige her. Så det eneste, jeg har sådan set at tænke mig at gøre lige, det er at blive stående. Fordi det er sådan set, hvad jeg kan finde ud af. Tak for nu.